at kigge hen, så ikke så svært ud, så går jeg over videre bagefter. Ja, det bliver sådan godt mod her. Ja, en sød bane det her, ikke? Jo. Hvad fanden er banen? 1, 2, 3. Hvad fanden var der dernede? 2, 3. Var der 5? Det er ikke fedt. Den er ikke inde i bunden. Den kan jage op, og så er der forbi hende. Det er noget at se på stykker. Så kan man ramme midt i den der. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der var det 7, det ved jeg. Ah, det kan godt lufte der. Altså, der skulle 6 på den. For den, der ved jeg, der er 5, som jeg fik en rimelig kort. Det er der været en rimelig kort. Men det er lige her, så er det. Ja, efter 8. Nu luften med grætten.